skal i seng nu. Markus, skal jeg virkelig komme ind til dig? Hvorfor siger du ikke bare? Jeg er din far. Kom så i seng, unge knægt. Kan du så komme i seng? Få benene på nakken. Klokken den er lidt i 7. Du burde ligge i din seng for en halv time siden. Jeg hedder Philip. Lille intro. Lille sjov intro, vi lige havde der. Intro. Markus, det minder mig om. Markus, kig lige på Skype.